Ståle, det er rigtig godt at se dig. Vi er i Algarve, Portugal, og det er jo ikke så usædvanligt for nordiske folk at tage hen, men den her tid af året, du har også hue på, og hvad laver du her? Jeg har været og besøgt Alexander Sørloth i San Sebastian et par dage, og så har jeg været og besøgt Aursnes og Skjelderup, og så et klubbesøk i Benfica der, på tre dage, og så kørte jeg og Andrew Finley ned hit og tog 2,5 dage her, så vi skal hjem i morgen tidlig, og da passer mig godt at afslutte og se Viking FCK. Og sønnen? Ja, han var rigtig god i dag. Det var morsomt at se på. Det var det. Han overraskede mig lidt. Hvordan synes du, de to hold gjorde det? Jeg synes det var, du ser at FCK har en altså er lidt højere tempo, da de får flytte ballen hurtigt nok og sådan, men jeg synes Viking stod godt imod, var godt organiseret og ja, fik uafgjort var vel grejt, sådan alt i alt. FCK havde startet kampen klart bedst og afsluttet klart bedst, men Viking havde også nogle gode perioder. Kan du se Nistrups aftryk på det hold her? Ja, altså, du, det kan jeg absolut. Altså, nu synes jeg at både holdet og klubben begynner å dufte litt av noe av den kulturen jeg kjenner FCK som, både på og utenfor banen. Jeg skal ærlig innrømme at jeg har ikke sett så veldig mange kamper på ganske lang tid før Jakob og drengene tok over, så jeg begynte å kikke litt FCK igjen, men jeg har vært litt av. Jeg skal ikke si for mye, for jeg har ikke sett så mye de siste 17-18 måneder, men jeg har sett en del i høst og senvinter, eller tidlig ja, november-desember. Ja, hvordan er det at sidde på tilskuerrækkerne? Nu er det godt nok en træningskamp og et lidt amputeret hold osv., men hvordan er det at sidde på tilskuerrækkerne og se FC København spille? Det er første kampen, jeg ser dem live, da, siden oktober 2020, var det det? Nej, det går fint. Jeg var og spiste med Jakob og team i går, og hadde en god snak, og jeg ønsker dem alt det bedste. Jeg er FCK-fan, familien er det, og den største FCK-fan ute på der i dag, det var nok Markus Solbakken, tenker jeg. Og Ståle, så skal jeg lige høre her til sidst i København, hvor der meget snak om, du havde to job. Nu har du et job, og ja, det er vel næppe fuld tid. Hvordan er det for dig? Nej, det er det. Altså, det er jo, du tror alle landstrænere siger det, at du har jo god tid til at forberede dig, men det er meget, meget hektisk, da du først står på, og i den jobben her er det masse utfordringer, men er det anledes, så kan det være at familien synes i hvert fald, at den jobben jeg har nu er lidt nemmere. Tak, Ståle. Tak. Hvem havde de højeste odds på FCK de sidste 12 måneder? Det var igen Unibet.